Udadtil virker han som enhver anden svømmer, når han glider ubesværet gennem vandet. Men kigger man en ekstra gang på Jonas Larsen, kan man ikke undgå at bemærke en forskel. Men selvom han mangler flere fingre og har underudviklet lårben, så stopper det ikke ishøjsvømmeren, der lider af fødselsdefekten PFFD. Jeg er født med det, så jeg er vokset op med det, og det begyndte at betyde mindre og mindre for mig. Jeg føler mig nærmest som en almindelig person, ikke? Og lever et ganske almindeligt liv, som alle andre føler jeg. Så det betyder stort set ingenting for mig. Som barn gik han til svømning, som så mange andre, og fra starten faldt han pladask fra sporten. Han har dog bemærket, at andre måske ikke synes, han ligner den fødte svømmer. Så løfter de lige et øjenbryn eller to, ikke også? Men det er ikke lige det, man tænker første gang, man ser mig. Så jeg tror, der er mange, der bliver lidt overrasket over, hvad jeg egentlig kan. Jeg synes, det er fedt at vise, at man altså godt kan, selvom man bare er lidt anderledes end alle andre. Så det synes jeg er rigtig sejt. At Jonas Larsen ikke lader sig hæmme af sit handicap, bevises både gennem en normal studiegang, hvor han læser på Roskilde Universitet, samtidig med, at han ugentligt træner i vandet i op til 12 timer. Jamen, han er meget nem at træne, netop fordi, at han er meget, meget, meget åben for nye tiltag og sådan noget, og er villig til at træne rigtig, rigtig meget, når det kræves og sådan noget, og han er åben for nye idéer og sådan noget. Og samtidig med, så er han så gammel nu her, ikke, at han har en stor forståelse for, hvad det kræver at blive god. Det vildeste ved ham, det er nok, at han aldrig giver op. Altså, at lige meget hvad man sætter ham til, og sådan, at han er meget interesseret i at lave nye ting, og lære nye ting, og kæmper på, og kæmper på, og kæmper på. Selvom det ikke går godt lige til at starte med, så bliver han ved og ved og ved. Og det tror jeg, det er det, der gør ham så speciel, som han er. Den gode indstilling og timevis af træning har der også givet resultater, da ishøjsvømmeren nu er klar til de kommende paralympiske lege i London. De olympiske lege for handicappede. Det er jo en drøm, der er gået i opfyldelse, da jeg så mailen, der blev helt mulenam med. Jeg var skyndt med at fortælle det til mine forældre og søster, og sådan, så det var rigtig fedt. Det er derfor også en toptunet Jonas Larsen, der august skal forsøge at svømme sig til tops i de i alt 5 forskellige discipliner, han stiller op i. Jeg håber helt klart at komme ned og præstere rigtig godt, vise Danmark, hvad os handicapsvømmer også kan. Og så hvis jeg kunne komme i en finale i 1500 medley, så ville det ikke være helt skidt. Det ville fandme være fedt i hvert fald. Som udgangspunkt så går vi meget efter, at han skal i en finale på 150 medley. Og lige nu så ligger han 7 på verdensranglisten, og der går 8 i finalen. Så det er sådan med, at det er sådan inden for muligheden, at det kan lade sig gøre. Som en ægte sportsmand ved Jonas Larsen, at der venter et liv efter PL. Et liv, som stadig vil bestå af massevis af plasken i vandet, og måske et par ture op på den øverste skammel. Men medaljer er dog ikke det vigtigste for den 20-årige vandmand. Så når vi mødes igen om 10-15 år, og du har stoppet din aktive svømmekarriere, hvor mange guldmedaljer og VM-medaljer har du så hængende derhjemme? Det tør jeg ikke at sige noget om. Men jeg har i hvert fald rigtig mange oplevelser i bagagen.